Hej, i dag vil jeg fortælle lidt om beskeder i Lectio. Jeg er logget ind på Lectio og er på min forside. Som I kan se heroppe, så er der mulighed for at klikke på fanebladet beskeder. Jeg har også mulighed for at gå ind på beskeder hernede. Så på min forside kan jeg se, at der ligger nogle beskeder, som jeg ikke har læst endnu. Jeg klikker enten her eller her, og så er jeg inde under beskeder. I kan se heroppe, der er der nogle muligheder. Jeg kan vælge at skrive en ny besked. Jeg kan vælge at markere alle som læst, og jeg kan vælge at få vist de slettede beskeder. Men ellers så står de beskeder her, som jeg mangler at læse. De står med fed nedenunder. Så hvis jeg vil læse en besked, så skal jeg bare klikke på den. Så kommer jeg ind på den. Og så har jeg mulighed for at svare på beskeden ved at klikke herover. Det er Karen, der ønsker godt nytår. Jeg kan skrive tak i lige måde. Og når jeg har skrevet min besked, så går jeg herned og klikker send. Og så bliver den sendt afsted. Godt. Som du kan se herover, så er der også nogle muligheder. Her, hvis man klikker der, så ser man en liste over alle de beskeder, man ikke har fået læst. Hvis man klikker her, så ser man de beskeder, man har givet et flag. Og et flag, det er sådan en lille rød en her, man har mulighed for at sætte ved en besked, som man skal huske, at man har fået. Når man sætter et lille flag, når man klikker der, så kommer den til at stå herinde på listen over alle de beskeder, man har givet et flag. Så hvis der er noget, det er vigtigt at huske, så kan man putte sådan et lille flag derved, og så er den nem at finde igen. Man kan vælge at se de nyeste beskeder. Man kan vælge at se egne beskeder, sendte beskeder, besked til hold. Men det man bruger allermest, det er at gå op og skrive beskeder her til klassekammerater, til lærer eller til studievejledere. Så når man skal skrive en ny besked, så går man herop og klikker ny besked. Så skal man vælge en modtager, og hvis man nu gerne vil skrive en besked til sin matematiklærer, og hun hedder Rikke Forlager, så starter man med at skrive Rikke. Og så kommer der forslag frem her, og så kigger man, der var hun. Så klikker jeg på hende, og så står hun nu som modtager. Det kan også være, at man gerne vil skrive en besked til sin lærer i samfundsfag, eller sin engelsklærer. Så leder man efter hende. Det kunne for eksempel være Lene Møller Petersen. Så klikker man på Lene. Og sådan kan man blive ved, indtil man har tilføjet alle dem, der skal have beskeden. Man kan også skrive til sit eget hold. Så hvis man nu går på basis B5, matematikholdet, så kan man skrive AVU, MA for matematik, skal man lige huske et mellemrum. Og så kan man se der har vi et hold, der hedder matematik B5. Så hvis man klikker her, så sender man det til alle kursister, som har matematik på holdet B5. Det kan man også gøre. Så skal man herned og skrive i emnefeltet. Vi kan skrive godt nytår. Og så skal man skrive sin besked hernede under besked. Jeg håber, I har haft en god ferie. Hvis man skal vedhæfte et dokument, så kan man gøre det her. Så klikker man tilføj, og så kommer man ind her, hvor man kan vælge fil, og hvor man så kan finde det dokument, den fil, man gerne vil tilføje. Jeg vil ikke tilføje nogen alligevel, så jeg klikker annullere, og jeg går herned og klikker annullere. Godt. Så er jeg klar til at sende min besked. Jeg behøver ikke lige at sende den til matematikholdet og til Lene. Nu sender jeg den bare til mig selv.
Jeg klikker send, og så er den afsted. Og så ligger den her under sendte beskeder, hvor jeg kan finde den igen. Det var det for denne gang. I må have det godt. Hej hej.